Hvad skal jeg købe? Opgradere den der. Den der Hunters machete. Ja. Skal man bare købe en til, eller? Skal jeg trykke E ved ham der, Thomas? Væk! Skal jeg så købe den der Spirit Stone? Stone. Det hedder den sikkert. Ja. Spirit Stone. Skal jeg så købe den der Spirit of Speed Cutil Warf? Du skal ikke gå og holde på mig. Jamen jeg kender ikke ham her. Jeg dør snart alligevel. Okay, hvad skal jeg gøre nu? Det går rimelig godt for top. Hvad skal jeg så gøre? Matt, der er ingen i top. Hvorfor tror du så det går godt? Fordi der er ingen der gider gå top. Jeg gider det gerne, der er bare masser af minions, der kæmper. Ja, men når de andre kommer, hvad tror du så der sker? Så kommer jeg. Ja, men de når at få pushet, før du når derop. Nej, jeg er lige Hvad? Jeg gider ikke dø. Så recall. Tryk B. Recall, tryk B. Nej, det gider jeg sgu ikke. Jamen han stod sgu lige op af mig. Det er klart. Det er det. Sådan, Thomas. Dobbeltkøl. Dø nu, Ulve. I kan ikke gøre noget ved mig. Why so serious? Jeg kommer til dig, Thomas. Så er det noget lige træt til mig. Nej, så er det kun også 2 derinde, ikke også? Også. What? Lort. En går ned, en går op, en går top. Jeg går op. Jeg går top. Markus kom med. Så det er kun 3 mod 2. 5. Nej, 5. 3 mod 5, ja. Altså, Markus, jeg fik lige dobbeltkill. Vi kan sagtens slå. Hvad gør min D'er? Din dag, den skader stadigvæk på minions og golems og alt sådan noget. Jeg glemmer alt. Stadigvæk. Jeg troede det var champion, så jeg prøvede at bruge den på en champion. Nu dør jeg. Den virker på blue buff og sådan noget. Nå, den virker på champion. Nå, den virker på champions. Ja, det var fedt. Det var det dejligt. Ja, det var fedt. Jeg døde. Nu får de top 2. Vi skal push, Thomas. Skal jeg beskytte det her ned igen? Ah, fuck det. Ramte ham ikke. Jeg beskytter bare det her ned igen. Jeg ramte ham. Det er meget svært at dræbe den der op. Jeg ved ikke, om jeg har min E'er på. Au. Og så bliver han bange ved mig. Hjælp! Nu bliver jeg bange! Så går jeg direkte ind i hendes ult. Pas på, han er heroppe. Jeg gik direkte ind i hendes ult. Hjælper dig! Kill me. Skal jeg beskytte spawn igen? Dobbeltkøl! Skal spawn? Ja, selvfølgelig skal du beskytte. Ja, fordi jeg er den eneste, der kan det, og så skal I bare gå til angreb alle andre steder. Søren, det er 3v5. Vi er 3 premates. Vi er de eneste herinde. De andre, de er skrevet. De fik bank. For deres lane, jeg har fået 2 dobbeltkills. Hvad? Nå, kom min D er teleport. Nej, min F er teleport. Ja. Jeg troede ikke, den flash det. Gjorde Ja, sådan helt. Flash. Du teleporter. Flash. Thomas Ace kommer! Og Timo kommer! Kaptajn Timo on duty kommer! I er også level 9, jeg er kun level 5. Markus er også level 8. Jeg er kun level 5, jeg har ikke engang ult. Thomas, du må ikke få de 3 herovre. Ja, og jeg er alene mod alle dem, der kommer herop. Du kan sgu da bare æde dem. Jeg har ikke ult endnu. Hvad er dit problem? Du kan bare... Hjælp! Kom mod mig. Jeg kommer hjælp, Tom. De er virkelig dårlige taber, dem der går ud.
What kommer does en. the fox say? Ding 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 ding. Der kommer jeg, Thomas. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Skal jeg What komme her? does the fox say? Attack. Shut down. No! Jeg tror, det kan min ven. Cool. Ind i bussen. Ups, det var der. Boom! Det er så! Det kan jeg. Jeg ved Men dø. han havde 2 våben. Has been slain. Ja. Ja. Red Buff fik ham. Press on. Jeg vil dø. Matt! Hvad? De går ind i vores base. Ja, jeg kan jo ikke beskytte 2 steder på en gang. From the shadows. Fuck, jeg bliver bare svimmel af min mand, de løber her. Hvorfor? Jeg hader ikke det. Så er der fandme krig. What? Sådan Thomas, jeg fik ikke synes. This is why we roll. Matt Sol var meget skadet. Jeg tror, han havde 300 HP, så bruger jeg basic attack. Okay. Nu vil jeg ind og have min weight buff. So Nej, jeg har ikke ulig nu, så gider jeg ikke. Jeg bliver stor og kæmpe. Jeg beskytter os hånd. Jamen, så tager jeg Red Buff. Nej! Jo, for jeg har brug for Red Buff. Jeg kan meget lettere dræbe dem, når jeg har Red Buff. Det kan jeg da også. På grund af, når jeg bruger E, så skubber jeg dem væk. Hvis det er, at jeg ikke hvis det er, at jeg ikke har Red Buff, så kan I jo bare komme hen til mig lige med det samme. Med Red Buff, så slower jeg dem. Det er godt. Jeg ville have været død af Red Buff, hvis jeg ikke havde livestream. Jeg vil jo også være dø. Det går ikke så godt for os lige nu. Vi I er jo hvert også fald, jeg har 7 kills, Markus. Det går i hvert fald godt. Åh, jeg havde det. Så jeg har Timo, kom her, jeg vil spise dig, jeg vil spise dig. vi er 3 ved 5. Jeg spiser lige Timo. Jeg vil ikke, jeg vil komme og trække mig. Nej. Has been slain. Matt, du har mega lidt liv. Køb noget. Ja, jeg spørger op. I er 2 tanks. Nå, jeg Au! Bagangreb! jeg skal tænke. Hjælp! Jeg skal have liv. Så hurtigt er jeg sgu da heller ikke. Jeg har ikke de rigtige sko, så hurtigt er jeg heller ikke. Ja, på et tidspunkt får jeg 700 lige. Se, Timo er højere end mig, mens han flygter. Bare fordi jeg har mere AP end ham, og han køber AP, det gør jeg ikke. Jeg har ikke engang købt noget AP nu. Jeg gør det, når der stråler lys. Rødt lys ud af ham der Darius. Darius. Ja. Hvad nu han hedder. Trønder. Hvem er det nu, du spiller, Thomas? Jeg spiller Flash. there is Jeg kommer nu med, at jeg skal nok få dobbelt. En gang til. Jeg skal bare have mere liv. Så kan jeg spise en af dem. Fresh hook. Jeg vil spise ham. Nej, jeg vil spise ham. An enemy has been slain. Jeg fik bare skovlen ind under ham. Hvis det stod sådan en lille en. Fuck, du bak. Det der. Se, Markus. Så du ikke, hvordan man gør? Hvordan jeg gør? Jeg tager den ned, og så skubber jeg. Thomas, Skovlen ind under ham. det er Mathias' ord for kolonien. Hvis du forstår sådan en lille en. Hvis du forstår sådan en lille Hvad fanden har I gjort? I godlike! Nå, nu skal hun kraftigt dø. Hun skal Nej, kraft. hun er ikke godt. Hun er ikke godt like. Hun er dominating. Har du domination og unstoppable? Hvad fanden? Nu skal du kraftigt med dø. Jeg kan gerne prøve at spise en. Jeg har ikke spist en minion endnu. Jeg har først 5 ud. Ja, jeg har Ambush. minions. Hvis der er ikke nogen, der har lagt mærke til, så bliver vi også angrebet fra toppen. Og det er nok derfor, jeg lige nakker Ash. Nå, jeg så dig bare ikke. Timo! Kan jeg godt nakke Timo? Okay. Ja, det tror jeg godt. Jeg er level 7, og han er level 3. enforced equilibrium. Sådan. Vi gør lige sådan. Og så sådan. Okay. Nu dør jeg.
Are you ready? Så er Timo tilbage. Hvor meget liv skal Timo lige have? Ikke ret meget, men han kører tank. Han har ikke noget af. Han skader ikke en fuck, men han har mega meget liv. Jeg skader sgu for meget. Ja, det er fordi, der kan noget magic resistance skader. Den er mindre på Markus. Matt, hvis du kan nok komme op, så kan jeg få ham. Okay. Altså hvis du kan bruge Q på.